Hej og velkommen til Ålsgård. Jeg hedder Henriette. Og jeg hedder Niels Bjørn. Og vi skal i dag lave ny terrasse. Vi har boet i det skønne Ålsgård siden 96 og er blevet lidt trætte af vores herregårdssten. På vores rejse til Norge blev vi inspireret til at få en skiferterrasse fra Stoneart. Ser frem til en arbejdsdag, hvor at Stoneart jo siger, at det her skal gøres på en dag. Det bliver spændende. Vi glæder os rigtig meget. Den er tung. Den er rigtig tung. Det kan da godt være, at det kommer til at gå hurtigt, det her. Det her er da super let. Det bliver en god dag. Det gør det. Sådan der. Og den der op. Ja. Perfekt. Det bliver spændende, når vi skal til at lægge stenene. Jeg glæder mig så meget. Det bliver et helt andet udtryk med skifer. Vi har købt perlegrus. Og vi skal have alt det her ind og lagt på plads. Første læs. Første læs. Vi skal lige have nivelleret ud og lagt i vatter. Og så bliver vi klar til de første skiferplader. Nej, se. Her ligger tegningen. Se her. Og vi tog kontakt med Stoneart, og så fik vi målt op. Og nu har vi tegningen her og skiferen. Og så kan vi se her på tegningen, at det er som et puslespil. De har simpelthen nummereret alle skiferstykkerne. Så nu skal vi ind og lægge dem. Justere lidt her. Ja. Men nu skal vi ud og hente de sidste, og så arbejder vi den vej ned. Ja. Og så finjusterer vi til sidst. Ja, her er 3. Perfekt. Og så kommer nummer 4. Ja, det er fint. Men det er fine stykker. Ja, de er godt skåret. Ja, så. Og nu pilene, det er så det vender ud af. Ja. Så det skal vi lige have med. Så du tager fat bagefter. Ja, Ja, kom. så tager jeg fat her. Sådan der. Og så skal vi have den ned her. Kom. Ja, og se. Sådan der. Så passer den med stregerne også. Og så lige ned her. Ja. Ja, sådan. Så streg til streg. De hvide streger der. Ja. Okay. Og sådan der. Ja. Jeg slipper, Ja, og så rykker vi lige lidt. sådan der. Det er jo gået super nemt det her, hva'? Nu er vi snart færdige, Niels. Ja. Så er vi klar til næste sten. Ja. Så går vi sidelæns ind på den. Ja. Sådan der. Så er det sidste sten. Sidste sten. Ja. Har du fat? Jeg er fat. Godt. Det går baglæns. Ja. Så. Sådan der. Og så, du passer lige på. Jeg passer på her. Ja. Sådan der. Så, Niels. Og så skal vi lige få rettet op. Ja. Sådan der. Ja. Men den ligger perfekt. Den ligger perfekt. Og Alle streger passer. så skal vi have faret Ja. og vasket. Ja. Og så skal vi have lagt Så er det sand. så er det sand på. Og så er vi færdige. Så er vi klar til stole og rødvin. Sådan. Ja. Så mangler vi bare det sidste, og det er at fylde lidt sand i sprækkerne. Og så er vi færdige med dagens projekt. Tror du, vi har klaret det her på en dag? Nej, aldrig. Jeg er super glad for det her Stoneart har leveret. Hvad med dig? Det er fantastisk. Det er simpelthen har været et så godt samarbejde. Helt fantastisk. Skal vi sige skål til dem? Vi siger skål til Stoneart. Skål til Stoneart.